Ja, mand, der er en god dag, fordi der er i Superliga tirsdag er en bedre dag, fordi så har ventet kortere tid siden sidst, der var i Superliga. Jakob, endnu en gang velkommen til dig. Ret interessant kamp, vi starter med her. AGF, det nye førerhold i Superligaen mod Esbjerg, som ligger lige og vipper ind og ud af den her top 8. Vi er ikke overrasket over matchuppet her, eller i hvert fald over rækkefølgen. Vi er vant til at se Østin på udebane, men hvordan ser du Krøjs muligheder i første kamp her mod Niklas? Der er så lige havde en oversæder i går. Ja, Krøjs han skal ud og præstere i den her kamp. Han skal ud og score nogle mål og kan lægge noget pres på Fati i anden kamp. Men ja, hvis de skal vinde Esbjerg i dag, så skal det være en kamp, hvor der bliver scoret rigtig mange mål fra begge sider, og så skal de håbe på, at de kan lukke Fati ned til sidst. Det med at få nogle af de her udebanemål, som har vist sig så vigtige, ja, ind til flere lejligheder. Virkelig en del af spændingen. God afslutning her fra Niklas. Så er der mulighed. Fra stående. Jeg tror, det er et yderside-skud. Han får sendt afsted. Og det er også noget, der kan få... Lad os se her. God bold. Er fri. Hvad så? Der var den! Fint sat ind. Ja, Niklas afventede lige, om han vil loppe den igen. Ja. Afventer kløgtigt og sikker scoring 1-1. Kampen, hvor Silkeborg tabte. Ja, til Vendsyssel. Det var vildt. Og det, altså, det går fra sejr til nederlag så hurtigt. Og det er et sindssygt mål fra Niklas. Ja, det gik også hurtigt, det gjorde det. Får lige vendt rundt. Og så afslutter han mod det lange hjørne, næsten stående. Friet på højre kanten. Ja, den er godt tempereret. Den kom tilbage. Vil lige lave en skudfinde. Ja, altså, den er god, den der. Mål. 3-1 AGF. Og det er gået fra skidt til værre, det her for Krøjs, som ellers alt i alt kan være godt tilfreds med sin indsats, men det siger også lidt om, hvor AGF er, hvor Niklas Jakobsen er. Ja. De er altså bare et tophold, AGF. Straffer modstandernes fejl rigtig godt her. Får egentlig lige kørt frem i højre side, truet der, så kører lidt ind i banen med nogle pasninger. Og så er der fri til, at der kan blive scoret i det lange hjørne. Vi er så inde i de sidste minutter her. Af første kamp, kan der komme mulighed her til Krøjs? Nej, en reducering, det vil gå under værker. Den bokser, det gør den. Det der! Ja, det kan sagtens blive vigtigt, det her. Det kan det. Han skal være aktuel igennem hele kampen, og han skal forsøge at holde den i live så længe som muligt. Han skal bare bruge et mål i næste kamp, og så skal han prøve at se, om han kan holde fast i væk, men det kan nogle gange virke som en mulighed. Det kan synes rigtig, rigtig fin åbningskamp. En 3-2-sejr til Niklas Aarkreuz, så tur lige om lidt. Ja, så skal det blive spændende at se, om Crack han kan få det pågavet resultat 1-0, 2-1. Hvad altså gør det for ham? Og det er spændende, om du kan udtale hans navn. Crack, han har været efter dig nogle gange. Quack. Sådan. Jeg skal prøve at huske det. Ikke Quack, han, Quack. Sådan. Han nikker også nu. Han er klar. Og der er en tanke bag det her valg af matchup. Quack, han har en lidt bedre fornemmelse. Krøjs, han følte sig ikke tryg ved at skulle møde Fati Ystøn. Og den kamp tager Quack altså op nu, og det bliver spændende at se, om han kan holde sig fokuseret hele vejen igennem, fordi det skal han. Jeg tænker, komposition. Den er blokeret af Desailly. Han redder nok lige. Afslutning. Hold da op. Ja, det var en... Det har vi set så mange gange før, men vi bliver overrasket alligevel hver gang. Og så er han utrolig dygtig, som vi også snakkede om i går, til at lave de her ball rolls og de her skudfinder, når bolden kommer til spilleren, der lige giver ham det her ekstra splitsekund til at komme i retning mod mål og kan lave det her. Se, han prøver hele tiden med nogle dragbacks og nogle finder, så han kan finde muligheden. Ball rolls er også spillet. Det er godt, det der. 1-0 Østøn. Sådan dårlig. Efter en ellers rigtig fin indsats fra Quacks side. Og vurderer det along the way. Det er spændende at slippe ham løs internationalt. Ja, jeg glæder mig. Det skal man selvfølgelig med på. Afgjort. Godt lavet. Messi. Og den her dragback. Den åbner det hele op. Og det ser så simpelt ud. Men det er så svært at forsvare mod. Det er ikke godt, det her. Så er muligheden der. Neymar. Det er godt sat ind. Den er ikke slut nu, den her kamp. Bare en halv time igen. 4 reelle minutter. Jeg ved ikke, om man overrasker lidt ved at gå kort hjørne. Jo, det kan godt være, men den er også velplaceret, og kan til Neymar. Der var den! Sparker.
Ja. Sidste mulighed her. Nu skal tage Willian. Oj, det er godt det der. God skills. Så, det var. Ja, er der tight? Det er ikke tight. Får lige præcis en 2-2'er med. Det må være, det ikke er nok til samlet sejr, men det er, ja, det er et fint resultat isoleret set. Og det er af Quack. Det er det. Det er flot. Det er sådan den her dribletur med, hvad var det ude fra højre kanten? Willian, tror jeg, der ligesom åbner op for det her og giver pladsen ind midt på. Til Mertens, der kan sætte den ind. Og dermed bliver det 2-2 i kampen her, men samlet set 3 point. Og Øystein Jørl også tilbage på topscorelisten, mens han altså takker af, spiller for sidste gang her i grundspillet, inden vi ser ham igen i playoff.